Hello, Shellshammer. Velkommen til Bad Lion ind på 11, eller ikke. Det er lige meget. Det er lige meget. Vi spiller stadig. Men vi spiller noget team, som I kan se, sammen med Andreas igen. Det er Luxi. Jeg ved ikke. Hvad vil du blive kaldt for, Andreas? Bliver jeg kaldt for Andreas? Jeg tror ikke lige det er omvendt. Okay, jeg er gået efter ham af Nicholas PP. Jeg har allerede fået et kill. Du går sgu bare efter ham. Jeg er pisselig. Det er get gret. Lol, vi begge to fik dem på 7. Hvilket ved det? You have reached your daily quota of matches. You can't get more by donating. Seriøst. Okay, så Leaf Party, så gør jeg det. Nej, det var med Leaf Party. Nej, du skal Leaf Party. Nej, jeg har bare gjort dig til leder. Jamen okay, lad os prøve nogle runder. Igen selvfølgelig. Og vi spiller stadig på SG, fordi det var den, som der var ledig. Vi kommer til at own folk, og det kan godt være, hvis det kun bliver 2 mere runder, men det er lige meget. Hvordan kunne han egentlig få det der? Det var ikke engang tæt på. Jeg skal fandme ikke være med til det her. Jeg er død. Jeg er død. Du lyver. Er du seriøst død? Ja, men ham den anden, han er også død. Vi dræbte hinanden med ild, teknisk set. Nej, jeg synes, der står... Man killed by et slavanate, hvor jeg havde 0,5 liv, men så døde jeg af hans ild. Så jeg dræbte rent faktisk ham. Men så døde jeg af hans ild. GG. Kom nu, Andreas, du har det her. Oh yeah. 2 runder vundet. Så er det easy kill. Easy kill. Okay, lad os prøve en ny en. Det kan godt være, det her bliver den sidste. Jeg ved ikke. Bare indtil vi kan flere i den her dag, tror jeg. Så. Crit der. Magic crit. Det er de samme. Er det det? Okay, så tager jeg ham her den anden. Jeg både den ene i lag. Jeg har ham den anden. Okay, jeg fik den. Easy. Easy kills. Næste tur var her. Okay, det ser ud til, at det her måske alligevel kan blive en lang video. Jeg ser, hvordan det går. Det er de samme igen. Det er de samme igen. Okay, ham den ene bogspammer mig så bare nu. Han har ramt mig 3 gange med bog. Det kan godt være lidt vanskeligt, at han lige ramte mig. Jeg fik ham. Og jeg får ham væk fra dig. Bare æd et gabbel, hvis du har brug for det. Det er jeg ikke. Jo, det har jeg nok alligevel. Hvor rundt vi vinder alligevel. Jeg nakkede ham med 1 liv. Lol, jeg fik den anden med 4,5. Okay. Jeg ser ud til, at vi stadig kan nå spil flere. Men det kommer til, er det samme? Ja, det er de samme spil. Vi kun brugt dem mere eller et eller andet. Jeg spørger Andreas, som prøver at lave. Jeg vil gerne have nogle nye, nemlig. De er alt for lette. Ja. Han må være low eller dem. Jeg fik den ene. Jeg får ham her. Får ham her. Jeg har et gabbel med, jeg lige spiste det. Og jeg har 16 arrows. Så må du også gerne ramme de arrows, som du har. Andreas, jeg vil nakke ham. Er du blæst? Tak. Easy kill. Nej, du fik killet. Ja, kom igen. Ja. Easy. Er det dem igen? Hvis det er, så er det synd. Okay, byer, det er det ikke. Nej, det er nogen bedre, sikkert. Ham her. Den ene er der skabbel. God, de laver noget seriøst skade, ham der. Jeg er død. Ja, jeg er også død. Wow, de var gode, dem der. De var gode. Okay, ham der står og slå på en million gange. Okay, det er dem igen. Okay, vi skal gøre os bedre den her gang, Andreas. Gør så. Okay. Andreas, hvad laver du? Jeg prøver ligesom at hjælpe. Fik de dig? Ja. Jeg er død. Okay, prøv igen. Underligt nok, så er det der, som om de er nogle højere rank end os. Okay, det er dem der igen. Lol. Det er de dårlige igen. Så længe vi vinder dem. Ham her Matt Dog. Burn Ali! Seriøst, Andreas. Seriøst. Au. Combo! Wabba! Nej, jeg vil stå og stjæle dit kill. Okay, lad os prøve igen. Okay, please. De er dårlige. Okay, dem har vi ikke spillet endnu. En af dem er Kappe, men det er lige meget. En af dem har Daniel Messi grønt navn, fordi det var Messi. Og alle ved, at Ronaldo han er meget bedre. Aha.
Og lige Messi-fan. Nej. Oh god. Jeg er nødt til at tak! Jeg fik ham! Nej, det gør jeg. Kig i chatten. Kill by bow. Okay, det mindste fik jeg ham den anden, så er det fint nok. Jeg Vi fik fik den. et kill hver, så er det fint nok. Eller Okay, bare- det er dårligt igen. Jeg var bare tænkt, hvorfor? Bøtter. Han bøller i sin teammate. Lol, hvor er det Ham nu? den, han også også bare burn. Jeg fik ham den anden. Han får mig! Hvad? Hvordan gør jeg ham der? Jeg ved det ikke. Andreas, må du også bare en noob. Jeg er bedre end dig. Okay, det her det er også nogle nye, tror jeg. Ja, det er det. Det er nogle gode nogle. Den ene, han står stille, I guess. Andreas, kig dog på, hvad for nogle rank de har. Au, au. Okay, du bliver nødt til at tage ham derhen alene. Er du død? Nej. Men det er jeg. Jeg fik et gammel med et halvt liv tilbage. Andreas, kan du ikke lige skubbe ham der væk? Hvad? Nå, jeg er død. De var gode. Jeg vil ikke sige, de var gode. Okay, så det var alt for den her gang. Jeg kan svært ikke spille mere rundt af YouTube. Abonnenter og følger. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og subscribe. Og også kig på Luxi kanal og sådan noget. Det er bare De har nu videoer op, men Spurt. det får en sikkert Spurt. senere. Spurt. Men vi ses. Spurt. Hej.